Dominus opis cum sit et mecum, hoc est corpus fili. In silentio et in ecclesia gratia ego tibi. Quod sancta per ministerium Dominus autem mecum dein Jesus et Romanum pontificem. Semper septem sacramenta baptissimi creata sunt communicandi. In novissimis septem republica matrimonium sacerdotium sanctum unguentum nuptias. Jeg har begået en synd. Kødsligt lyst kom over mig, da jeg så nogen. Vil Herren tilgive mig? Du har vel hørt om skæssingen, min ven? Ja! Jeg vil gøre alt for at undgå så mange år dernede. Ja, men så er det godt, jeg er her for dig. For kun 30 sølvpenge kan du undgå at blive straffet for din frygtelige synd. 30 sølvpenge? Det mener jeg tjener 5 år! Ja, men Herren er folkelig. Det ved du vel. Desuden så koster alle disse flotte udsmykninger i kirken mange penge. Vi skal jo betale. Hvis du engang kommer i problemer, så kan du besøge munkene lige hen om hjørnet. De vil gøre alt for at hjælpe de syge, fattige og åndssvage. Jeg vil hjælpe den syge og åndssvage. Eller fattig for nogle af borger. Herren vil hjælpe dig. Jeg vil bede for dig. Okay, tak. Asker i Okitidis foran min. Amen. Kønslyst. Hvem der bare kunne gifte sig for børn? Men nej! Jeg er en kirkens mand, og jeg må ikke have samkvæld, og jeg må ikke gifte mig. Det er meget trist. Jeg tror, jeg går hen og beder lidt mere. Salves repasseridium servitium didonai. Dies autognosiscum. Hey, det foregår altså på dansk nu. Har du ikke hørt om reformationen? Reformationen? Dansk? Hvad fanden? Ham du da altså. Nå okay, velkommen til mandagsgudstjenesten. Det var bedre. Gud er med os, og Gud er i os. Det er altså være enkelt at forstå Bibelen og Jesus ord. Gudstjenesten er over. Herre, vær med jer. Det var en udmærket gudstjeneste. Hvordan har din kone det? Kone? Jeg må ikke have en kone. Jeg er kirkens mand. Jeg må gifte mig. Det er også en ting, de har ændret. Det må præster godt. Nu må de godt gifte sig. Hvad? Gifte mig? Så kan jeg egentlig selv begå det syv sakramenter. Ægteskab. Ja. Det ændrede de også. Der er kun 2 sakramenter. Det er utroligt. Jeg har et spørgsmål. Hvad er det ellers ændret? Jo, men altså, du kan godt se alle de malerier, kalkmalerier og dekorationer i kirken. Ja, jeg er meget stolt af dem. Jeg synes, det er rigtig pænt. Ja, de skal males over. Hæ? Det er jo direkte forræderi mod kirken, Gud og Jesus ved at vælge dem over. Ja, men nu skal det handle mere om Guds ord, end om at sidde og kigge og blive imponeret over malerier, siger de. Det er utroligt. Hvordan skal jeg nogensinde nå at følge med alt det her? Jo, men altså, der er en bog, der hedder Luthers store katekismus. Gå du hjem og læs den, så kan du finde ud af alt, hvad det her handler om. Jamen okay, det skal jeg nok nå at gøre inden næste. Lige malerier. Jamen, det skal jeg nok nå at gøre inden næste gudstjeneste. Ja, vi ses. Vi ses. Og herre, vær med dig.